Hej, jeg hedder Frida Jana, og jeg er 14 år gammel og fylder 15 den 28. marts. Jeg er omkring 1,67, og ja, jeg har gået til basketball i et år, men jeg er så stoppet nu, så jeg laver ikke rigtig noget i min fritid, andet end at gå til præst med klassen, og ja, jeg går heller ikke til nogen sport eller noget, så jeg er sådan der bare, jeg er bare i skole og går til præst, og det er bare det. Og en gang imellem gør jeg så sådan noget madlavning i min fritid sammen med mine venner. Men ja, det var faktisk bare det.